Nej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske bombas, min kanal, velkommen til. Oh yeah. Okay, det var lige krukket nok, sorry for det. Der er bare nogen, der ikke synes, det er fedt, når man er lige krukket nok. Men det hele drejer sig om faktisk i dag, er egentlig ikke så meget indhold af den her. Det er faktisk mere historien bag den. Jeg synes, det er lidt fascinerende, at man kan bestille en pakke på den anden side af verden. Og hvis det alt går, som det skal, så har du den faktisk inden for enormt kort tid. Derimod går det ikke, som det skal, så kan der gå rigtig lang tid faktisk. Så det starter med, at jeg sidder på internet og bestiller noget, som jeg skal bruge. Og det næste, der så sker, det er, at de sender det. Og det er fedt. Det kan vi godt lide. Så er der bevægelse i skidtet. Det bliver godt, det bliver positivt, den kommer tættere på. Yes, bang, fedt. Så sker der så det, at den lander over i tolden. Ingen problemer. Det havde vi forventet. Det havde vi. Så den havner op over i tolden. Så ligger den derovre et par dage, og jeg får en mail, og der går nogen tid, før jeg registrerer den mail. Godt, jeg får den betalt. Det er lige omkring den dato, hvor den måske eventuelt faktisk skal sendes retur til senderen. Men jeg ringer ind og forhører mig ad, hvordan og hvorledes, og han siger, jamen ved du hvad, vi har pakken lige her. Så sidder jeg og tænker, så snakker han fysisk nu. Nu snakker han fysisk. Han har pakken lige der ved ham. Han står og kigger på. Det er det, jeg tænker. Godt, det er jeg glad for at høre. Jeg har nemlig betalt tolden på den, så det er bare tosset godt. Så regner jeg med, så sender du den over. Sidste gang det skete, det var med min dronekasse. Jeg havde den dagen efter. Dagen efter, der stod den ude på min trinbræt, skulle jeg til at sige. Og så går jeg sammen op, hiver den ind, pakker den op, viser jeg den. Bang, fedt. Sådan gik det ikke. Jeg har tålmodighed, og jeg ventede. Og jeg ventede lige noget mere. Og så ventede jeg faktisk så lang tid, at jeg faktisk tænker, okay, nu er det nok. Fordi der står også noget med, den er på vej. Jeg kunne følge den ind i PostNords app. Og det så går jeg derind, kigger. Godt, så begynder jeg at blive lidt tvær. Så ringer jeg op til dem, og så siger jeg, hvor bliver den af? Så siger de, det ved de faktisk ikke. De laver lige en sag på den. Så siger jeg, prøv nu her, manden over i tolden har lige haft den. For et par dage siden, det er en uge siden, vi snakker om. Ja, og fordi der er gået så lang tid til, hvor du egentlig har betalt den til, hvor du skal have den, der opretter vi lige en sag. Så hører du fra en person her inden for 2 dage. Nå, tænker jeg så bare. Jamen, det er så fint nok. Jeg får en mail, hvor der står, at de kan ikke finde pakken. Og der står nemlig, at den er sendt fra tolden af, og så herover et eller andet sted på deres fordelingscentral. Så tænker jeg, hvad går det ud på? Jamen, de kunne ikke finde den. Jamen, så prøver jeg, at jeg har betalt momsen på den. I havde min pakke for en uge siden. Nu er den væk. Jeg har ellers altid, og det skal altså lige siges, jeg har altid været enormt glad for PostNords service. Den er super dygtig, super god og meget professionel. Men lige her, der synes jeg fuldstændig fejler. Så er jeg helt ked af det. Og så siger de, jamen det du kan gøre, det er, at du kan tage fat i afsenderen, og så sige, at du har sådan og sådan. Og det er sådan en fordel. Fordi jeg har gået den anden vej rundt og taget fat i PostNord, og så hørte dem ad, hvordan der var ledet sig, så videre, så stod jeg med en mail i hånden, om at de ikke kunne finde min pakke. Så synes de, at jeg skulle tage og kontakte der afsenderen, og så sige, at pakken er blevet væk. Så det gør jeg. Jeg skriver til dem, og de er faktisk ret hurtigt til at give respons derovre, trods at det er et andet tidspunkt af døgnet. Så hatten er for det. Respekt. Totalt meget. Der er en, der hedder William derovre. Han er tosset dygtig til det, han gør, synes jeg personligt. For den oplevelse, han har givet mig, den har været positiv hele vejen igennem. Han skriver til mig, om jeg ikke var sød at kontakte det lokale post office, det lokale postselskab til lokal levering. Der ryger lige sådan sikringen på mig, fordi det havde jeg jo ligesom gjort. Det tænker jeg, og det er normalt at gøre det den vej rundt, i stedet for at ringe direkte til leverandøren, som egentlig ikke har noget med leverancen at gøre, men man sørger for varenæren, ikke? Så tænker jeg, det er okay, nej, ned på jorden igen, Brian. Så sender jeg den der fine mail,
nej, det gør jeg ikke. Så svarer jeg, dem har jeg haft fat i. Jo, og så vedhæfter jeg den mail, hvor der står i, at jeg har haft kontakt med mit lokale, og de ikke kunne finde pakken. Fordi jeg gjorde det på den måde, så den næste mail, jeg får frem, ved du hvad? Jeg kan se sådan og sådan og sådan, bum, bum, bum. Trods det var på dansk. Respekt for det. Tak at være Google, højst sandsynligt. I don't know. Så vælger han så at sige, jamen fint nok, ved du hvad, vi tilbage betaler pengene. Bum. Jeg tænkte, det var da helt vildt. 3 mails, og så var pengene tilbage. Nå, tænkte jeg så, jamen, jeg skal jo bruge det. Det skal jeg. Så jeg går ind og bestiller en ny omgang. Samtidig så siger han, på grund af besværet og bøvlen, så tager vi lige og trækker $10 fra din næste handel. Ja, så går jeg der lige ind, og så køber jeg der lige noget. Så udover det, så havde jeg så også fra den handel, som gik i vasken, så også noget overskud fra, som jeg så også kunne gå ind og bruge. Så det var faktisk et rigtig positivt køb et eller andet sted. Og hvad der så sker herfra, det er så, at jeg siger, jeg har bestilt sådan og sådan, giver ham mit ordernummer til William. Bum, William, værsgo. Det er mit ordernummer. I det, så sender han mig et trackingnummer og hele pivetøjet og en besked om, at din vare er pakket, din vare er leveret, eller din vare er sendt afsted. Jeg modtager den her inden for, jeg tror det var tirsdag. Jeg modtager den torsdag, fredag. Fordi jeg også betalte tolden sådan der, da jeg fik beskeden om morgenen klokken 7:30, der betalte jeg momsen. Alt det gik bare så stærkt. Nu sidder jeg med den her. Det jeg vil sige, det var en fantastisk service, og jeg er meget service-minded selv, og jeg er meget glad for service. Service betyder meget, fordi jeg arbejder sådan set i service-faget. Så derfor, når service bliver leveret, så synes jeg også, man skal høre om det. Ikke fordi PostNord er noget dårligt noget, men DHL, de gjorde lige et fremragende skridt for dem selv her, for jeg har altid set skævt til DHL og UBS og alle de andre leverandører. Fordi PostNord, som jeg husker det, er et dansk postselskab, og det var statsejet og så videre. Og fordi de ikke kunne få ting til at løbe rundt, så slog de sig sammen med Norge, men jeg støtter stadigvæk op omkring det. Fordi jeg aner ikke, hvor de andre de kommer fra. Kender ikke deres baggrund, kender ikke deres historie. Men postselskab var faktisk at køre rundt med en pensioneret postbud fra mit lokalområde. Så det er faktisk lidt underholdende, så kan man lige få nogle små historier at vide om, hvem der bor der, og hvem der bor der, og hvem der gjorde sådan og sådan. Og derinde der kørte han med den der, og derovre der fik han masser af kaffe. men jeg kan godt lide god service. Jeg respekterer folk, der yder service. Og når man så oven i købet får en god service, så synes jeg også, at historien den skal viderebringes. Det er sådan set det hele. Det er bare mig, den pakke her. Men jeg synes, det var lidt vildt. Jeg synes, det var lidt crazy. At det kunne gå fra at tage enormt lang tid. Jeg tror faktisk, jeg ventede på den måneds tid. Og så begyndte jeg sådan at kigge ned i mit eget sådan der, det depot, jeg har brug for. Så var ligesom om, så nu skulle det til at ske noget. Og den service, der er blevet leveret her fra William og DHL. Ja, det kan jeg godt sige, ja. Total respekt. Respekt. For fuld skrue. Hvad er der så i pakken, tænker du? Jamen, jeg har ADHD. Og der er noget, der hedder melatonin. Og melatonin er noget, almindelige mennesker laver. Men fordi at jeg har ADHD, så producerer jeg ikke den slags. Og den smule, jeg producerer, er minimal. Og ikke nok til at få mig til at sove. Så derfor så kan jeg ligge, mens andre lige bare falder i søvn. Boop, så faldt de i søvn der, ikke? Så kan jeg gå ind og vende og dreje mig i et par timer, og så bliver klokken 00:30. Og jeg skal gerne op klokken 4:45. Så det, der egentlig er i den æske her, det er... Ja, det er dem, der har gjort, de har gjort et godt stykke arbejde. Der er simpelthen sådan en her i. En æske melatonin. Og det hjælper mig med at lave det, som jeg ikke kan lave. Og det gør, at jeg kan sove. Det her det er natur fremstillet medicin. Og det er ikke medicin, fordi
det er natur, læge, det er naturmiddel, hvad skal man kalde det? Men det er en supplant til som sagt, at jeg ikke kan lave det der melatonin, som gør, at man falder i søvn. Jeg har misundet mange af mine ekspartnere for at gå ind og knalde hovedet i puden og være væk inden for de første 5-8 minutter. Så kan jeg så ligge og vente og dreje mig ind til klokken over. Men ved hjælp af det her, så kan jeg faktisk gøre næsten det samme. Nogle gange så skal jeg lige rotere et par gange, men så er jeg væk. Det tager mig en halv time at falde i søvn max nu. Så det er fra flere timer til en halv time. Så er det altså super godt investeret, må jeg nok ærligt tilstå. Det er dyb respekt for det. At man kan få det. Og det var vist det. Ja. En dejlig, god, positiv historie. Det kan vi godt lide. Den startede godt nok lidt ulykkeligt, men den sluttede godt. Jabba. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. La da di da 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 di da da di da da di da di da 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 da. Kunne du lige tage og slukke den der kamera der? Jo, det kunne da godt, hvis det skal være. Hvis det skal være, skal det være sådan. Jamen, så gør vi det bare lige det. Lå, det gør vi det bare lige, når vi lige får den der klemme. Ja, tak. Og det var ja, tak.